Hej Mads. Hvor er du henne? Jeg sidder lige på toilettet, men jeg kommer nu. Får I lige gjort dig færdig, for vi skal have lavet det der gruppearbejde, jeg sidder her. Kan ikke rigtigt? Ja, vi ses lige om lidt. Alright. Så siger vi bare. Yes, hej. Ui, hvad så? Hvad så? Ja, det skal jeg bare lige. Har du været ude eller hvad? Nej, jeg var bare lige på toilettet. Men hvad skal du? Du skal måske ud? Ja, jeg smutter bare lige på toilettet, så jeg kommer ind lige lidt. Okay, vi starter om lidt. Ja, præcis. Nå, hvad sker der her? Det ved jeg sgu ikke, du. Jeg skal ikke lige være... Det er ikke så fedt, udover alle mine ting og sådan noget. Det er jo ikke mig, der har gjort det. Hallo, du skal da ikke stå ud. Nej, men så du, hvem der gjorde det? Jamen, jeg sad med det her, og jeg lader sgu ikke lige mærke til noget. Det er sket lige her, Jonas. Det er vel sådan noget nissespøj. Når det er udover alle mine ting. Jeg synes, sådan noget, det er sådan nisselejen ikke så sjov. Jeg synes, det er sådan, man skal være. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad der har gjort det. Hvad er det, altså? Nå, jamen, det var bare for, at jeg var nede i Netto før. Så fik jeg noget i bukserne. Nede fra Netto? Ja, nede fra Netto. Du har været i Netto? Ja, jeg var nede i Netto lige før, jo. Ja. Så du var ikke på toilettet lige før? Men Ej, hvor er det saft, mand. Mads for helvede. Det er ikke mig. Nej, men det er heller ikke særlig sandsynligt, at den person, som der sidder med mel på bukserne, ikke har lagt mel på bordet. Det var ikke mig, der gjorde det. Men hvem var det? Det ikke. Altså, jeg... 2 sekunder. Nå, Jonas. Hvad har Du har haft en meget god nisse igennem december, hva'? Ja, hvad? Ja, har du ikke fået rimelig meget slik? Jamen, jeg har været din nisse. Jeg har lige været ude og lægge slik hos dig. Men det får du heldigvis ikke. Så kan jeg selv spise det, hvis du ikke fortæller mig, Nej. Ved du hvad, det var Susanne, der gjorde det. Det er rigtigt. Susanne er der. Nej, hvor du slap, Jonas. Det var Susanne. Helt seriøst, det var Susanne, der har gjort det. Så du kan bare give det til mig igen. Det var Susanne. Susanne, sig det nu lige, at det var dig. Fint. Ej, helt seriøst. Det er fint. Susanne, så kan du være min nisse, vel? Ej, prøv at høre, det var hende, der gjorde det. Tak, Mads. Jonas. Jeg synes ikke, det er det fedeste, altså. Det må jeg ærligt nu. Hun har sgu da også mel på sig. Hvad så er det? Nej, jeg har det ikke. Så er der... Nej, okay, men det var fordi, det var mig, der købte det så. Kan du rydde det op, Jonas, eller hvad? For nu, det gider jeg ikke. Jeg synes ikke, det er sjovt. Jonas, gider du ikke lige at købe noget kartoffelmel med til mig nede i Netto? Kartoffelmel. Ja, men lov lige, at du ikke siger noget til Mads om, at du skal købe kartoffelmel til mig. Okay, yes.